alle bruger kunstig intelligens. Men der er meget få virksomheder, under 10%, der faktisk har en samlet strategi. Det burde jo starte i samarbejdsudvalget, så vi kan få givet nogle indspil til en god samlet strategi for brug af kunstig intelligens. Det vi ser, det er, at kunstig intelligens det popper op alle mulige steder. Det er IT-afdelingen, der lige køber noget, eller bogholderiet, der lige køber noget, eller HR-afdelingen, der lige køber noget. Og så har vi lige pludselig alle mulige systemer, der kører rundt omkring, uden at man egentlig sådan har taget samlet stilling til, hvad skal vi med det. Vi har jo allerede masser af regler, både på i dansk ret, men vi har faktisk også nye regler på vej fra den nye kunstig intelligensforordning fra EU. Senere i år i august, der træder de almindelige regler i kraft om, at hvis man har nogle kunstig intelligenssystemer, der kører, at så skal man tjekke, at de lever op til de retningslinjer, som er fastsat i kunstig intelligensforordningen. Og det er jo et super godt arbejde, der kan starte i samarbejdsudvalget, selvom samarbejdsudvalget måske ikke selv har den store er digitale eksperter, så ved man i hvert fald, at man skal indkalde nogle digitale eksperter, så man kan forstå, hvordan det her der virker, og sørge for, at det bliver brugt inden for rammerne.